Sådan ser det ud her, hvorfra Stedsans sender i uge 41. Et sluseanlæg i den sydlige del af Københavns Havn. Hør om manøvrehuset, om slusen og om det videnscenter for lystfiskeri, der kan komme til at ligge her på skråningen ved Sjællandsbroen. Lyt med i Stedsans torsdag den 14. oktober kl. 10.03 og fredag den 15. oktober kl. 20.03.